Det er en ny racer, der er tilbage, og en forbedret udgave, så det er skønt at være tilbage. Klart, det er en stor ting for mig, når man har startet herude som helt lille og været igennem masterclass og har smagt lidt af at være på stadion derinde. Så det er klart, det er en stor ting for mig og også for min familie selvfølgelig. Vi er jo herude fra Brøndby, så jeg håber på, at jeg kan få mit gennembrud herude nu. Så det er det, jeg arbejder på. Det var hårdt. Vi var løbet i skoven tidligere, det er i morges, og så nu på banen, ikke? Så det bliver to uger med hård preseason, så vi skal bare igennem det. Men det var lidt hårdt. Det er gode holdkammerater. De har taget godt imod mig. Jeg kender så også de fleste, ikke? Men der er god kemi, og man kan komme i snak med alle, så det er meget nemt at falde til. Gode træner har også haft at snakke med ham, og jeg glæder mig til at arbejde sammen med ham. Og jeg kan godt lide den måde, han spiller på, meget aggressivt, og vil gerne have bolden og frem i banen. Så jeg er spændt på den kommende sæson.